næste deltager. Hun er nemlig den ældste i konkurrencen overhovedet. Ja, jeg strikker lidt. Man kan lige så godt fordrive tiden med noget fornuftigt, når nu jeg er kommet i byen. Hvis nu jeg ser mig lidt omkring her, så kan jeg jo godt se, at jeg er lidt ældre end de andre, så jeg er jo nok den ældste i selskabet her. Men det gør mig ikke noget. Jeg føler mig ikke så gammel, og det er nok også derfor, jeg har meldt mig jo. Hej. Goddag. Er det dig, der hedder Felix? Det er mig, der hedder Felix. Goddag, Felix. Jeg hedder Lis. Hej, Lis. Hvor er det hyggeligt at møde dig. Tak lige måde. Hvad skal du ind og lave? Jeg skal ind og synge. God fornøjelse. Tak for det. Ja. Så kan jeg også være. God aften. Og træd nærmere. Mange tak. Hvad hedder du? Jeg hedder Lis, og jeg vil gerne synge en sang. Og det skal være en af Rachel Rastennis. Ja. Tusind små drømme. Ja. Og må jeg spørge... Ja, det må du godt. Hvor gammel du er? Hvor gammel tror du? Ej, du kan jo nok slet ikke se det, kan du ikke? Vær nu ærlig. Nej, jo, nu er lukket. Ved du hvad, det er også, der er lukket dig helt herhen. Du skal, fordi du skal tilbage på... Der er en lille trin. Det der, det, den har jeg også været svært. Det var jo for sent, du kom med den hånd. Lis, ja, det var godt. Ved du hvad, Lis, det er fordi, du skal gå tilbage og stå på krydset, fordi ellers så kan kameraen ikke fange dig. Så får vi nogle glæder din... Det passer på trinet. Ja, nu har jeg lært det. Jeg vil gerne sige, at jeg er 70. Det må du godt få at vide. Sådan, ja. Det synes og jeg... Og Lis, du skal tilbage på krydset. Det er simpelthen bare... Så må du indtil videre, tror jeg, være alderspræsident. Ja, jeg skal ikke sige Der var det. Ja. Sådan der. Jeg synes, det glæder os meget til at høre dig synge. Tak for det. Så må jeg se, om jeg kan bede om lidt musik. Kommer her, Lis. Tak. Jeg vil elske dig lige til det sidste, og dit løfte er mere end ord. Du skal aldrig min kærlighed miste. Du er for mig den eneste her på jord. Jeg forstod, vi var skabt for hinanden, og jeg håber, du har det som jeg. Du kære, det er derfor, jeg elsker disse tusind små drømme om dig. Tak skal I have. Tusind tak alle sammen. Tak skal I have. Det er os, der takker. Det er os.